Velkommen til part 2 af den her video på ekspedition mod Nordkap i 4 elbiler. Det er mandag morgen. Vi har været nede og blive coronatestet og fået certifikat og så videre. Faktisk en halv peber omgang, men det bliver endnu dyrere, når vi skal tilbage igen, har jeg fået fortalt. Så jeg håber, det bliver godt, det her. Det er en afsindig smuk dag. Det er koldt, men egentlig ikke fordi, at temperaturen lige nu, altså den siger omkring -3, -4, men det føles så ekstremt meget koldere lige nu. Møgfryser har fået langt undertøj på og alt muligt andet. Der, hvor vi er nu, det er Luleå. Der er ikke så langt til Polarcirklen, og målet i dag, det er en by, der hedder Alta. Og det er faktisk en køretur på, for vores vedkommende 630-640 kilometer. Teslaerne kommer til at køre lidt mere, og hvorfor gør de det? Vi har simpelthen besluttet os for at splitte os op på den her tur. Og det gør vi simpelthen for at kunne lade nogenlunde samtidig, at vi ikke kommer til at stå og holde i vejen for hinanden. Fordi på det stykke vej, vi kommer ud på nu, der er der sådan set ladere nok, men der er måske ikke så mange udtag alle steder. Så hvis der måske kun er 1 eller 2 ledige udtag, jamen så kan vi løbe i det problem, at vi jo nærmest er nødt til at vente på hinanden hele tiden. Så Teslaerne kører en vej, faktisk en lidt længere vej, og vi kører så den anden. Målet i aften, som sagt, Alta, og derefter så skulle der være cirka 240 kilometer til Nordkap, som vi jo forhåbentlig når i morgen omkring middag, hvis alt går godt. Men lad os se at komme afsted. Vi er netop kørt ind i Finland. Vi har tilbagelagt 160 km indtil videre, siden vi kørte fra Luleå. Når man er kørt ind til Finland, så betyder det også, at vi har rykket en time, sådan en tidszone-time. Og det er jo også med til at give sådan nærmest en jetlag-agtig fornemmelse på sådan en tur som den her, som vi faktisk alle deltagere har stort set, fordi at det bliver så tidligt mørkt nu. Jeg tror her omkring, hvor vi kører nu, klokken den er 13:20, og jamen, jeg tror en halv time mere, så tror jeg ikke, vi ser ret meget sol i dag. Alta, hvor vi kommer frem i aften, der er der omkring en times dagslys. Og når vi forhåbentlig når Nordkap i morgen ved den her tid, jamen så ser det ud til, at solen står op den 22. januar næste gang. Så det er lidt en anden verden. Vi har lige nået et forholdsvis betydeligt punkt på vores rejse i dag. Vi er simpelthen kommet til Polarcirklen. Og jeg tænker, jeg vide, om man kan stå med ben på hver side. Jeg er næsten nødt til at prøve. Fordi at lige her, der har vi skiltet. Så nu stiller jeg mig med et ben på hver side. Sådan. Jeg ved, om det er koldere på den her side, end der på den der side. Nej, det tror jeg ikke, det er. Men mega fedt. Det lyder lidt som om, at der er sådan en ulvefarm derovre eller sådan noget. Og vi nåede det faktisk, inden solen gik ned, hvilket er super, super fedt. Vi har krydset Polarcirklen, og vi er kommet til et sted i Finland, der hedder Pelo. Og det er altså også her, vi har det første ladestop i dag. Vi har kørt lige omkring 200 km siden vi kørte fra Luleå i Sverige. Og jeg kan lige nå at lave lidt video, mens der stadigvæk er en lille bitte smule dagslys tilbage. Vi har fundet de her Recharge ladere, 150 kW. Vi kan lige prøve at nørkle lidt i, hvordan sådan en Ioniq 5 den lader i forhold til endejakken. Vi har kørt fuldstændig den samme rute og startet op hjemmefra med 100% strøm. Jeg tjekker lige Hyundai'en her. Den har en state of charge på omkring 45% lige nu og lader med omkring 54 kW. Det fryser de der 6-8 grader lige nu, så det er en forholdsvis barmhjertig dag i dag, kan man sige.
Det blæser heller ikke vanvittigt. Faktisk en rigtig smuk dag. Og lad os lige prøve at tjekke Skodaen, når de har fået liv i laderen derovre. Så fik vi om sider gang i ladeprocessen på Skodaen også. Der var noget, der drillede. Vi kunne ikke helt finde ud af, hvad det var. Det viste sig faktisk at være et lille stykke is, der sad, så stikket ikke gik helt ordentligt i. Og ja, det er en kognitiv læring, vi er ude i. Men nu skulle vi jo lige prøve at kigge lidt på opladningen her. Nu er Skodaen jo kommet noget bagud, fordi at vi var jo lidt sent med at komme i gang. Men det vi kan se, det er, at nu har Hyundai'en, den har 60%, den har ladet i 20 minutter. Og Skodaen, den har så kun 29%, man har også kun ladet i 5 minutter, så vi er jo sådan lige et kvarter bagefter. Lige da laderen kom på Hyundai'en, der kom den op og ladede faktisk ikke med ret meget mere end nogen 50. Og Skodaen, den ligger så også forholdsvis lavt omkring de der 45-46. Normalt kan vi jo faktisk lade med omkring 70, op omkring 70% også. Og forresten en anden ting. Altså, hvis du er hyppig ser af kanalen, så er du klar over, at jeg er sådan rimelig Formel 1-fan. Og jeg havde sådan en forudindtaget holdning om, at finnere, det er jo sådan lidt ligesom Kimi Räikkönen og Valtteri Bottas. Folk er få ord. Den første person, vi møder ved den her ladestander, det er sådan en ældre dame med gangstativ. Og hun snakkede, og jeg forsøgte at fortælle hende, at jeg var dansker, og jeg ikke fattede noget som helst. Og hun blev bare ved med at snakke. Og jeg tror faktisk, hun ville sige, at hun synes, det var dumt at køre til Nordkap i en elbil. Vi har holdt her i en time, og det har været sådan lidt, fordi vi brugte det første kvarter, som jeg måske fik nævnt tidligere i videoen her, på lige at finde ud af, at der sad noget is ned i stikket. Og da først det løste sig, så var vi i gang. Så vi er i princippet ladet i cirka 3 kvarter og kom ind med en state of charge på 8-29% og endte så lige på et par 80. Og det er klart, man lader lidt langsommere, når det bliver så koldt. Men ja, vi kunne lige sidde og slappe lidt af, og jeg spiste en sandwich, og ja, alt er godt. Forbruget, kigger vi på, hvordan det har set ud i dag, så har vi tilbagelagt 208 km, og vi har et forbrug på 24,5 kWh per 100 km. Så ja, jeg synes egentlig, det er ganske fint i forhold til, at vi ligger og kører i -5 lige nu. Så det vil jo give os en teoretisk rækkevidde på lige omkring 300 km. Der er omkring 150 km mellem de her ladere, vi vælger at bruge. Og du kan også finde nogen, der er endnu tættere mellem hinanden, hvis du vil gå efter nogen, der har mindre ladeeffekt, eller du lige vil lave en lille detur. Så alt er godt. Næste stop er en lader mere om cirka 150 km. Vi er kommet til endnu et ladestop. Vi er kommet til Muoni i Finland. Vi har kørt cirka 150 km siden sidste ladestop, og det er lidt fordi, at infrastrukturen mellem ladestanderne er ikke optimal. Så vi går efter de hurtigste ladere, og så er vi nødt til at tage noget omkring 150 km, for ellers så er der simpelthen for langt til den næste, til at vi tør i hvert fald, selvom man måske godt kunne med lidt god vilje. Til gengæld så behøver vi jo ikke lade helt op, så vi lader til cirka 80% igen, og så går det sådan forholdsvis stærkt. Vi kan prøve at kigge lidt på hvordan det står til herovre. Som du kan se, så lykkedes det jo Tobias i Ioniq 5'eren at få ladet til 100% sidste gang, fordi vi bøvlede lidt med noget is i stikket, og derfor så var vi jo lidt bagefter. Så vi er kommet frem med en lidt lavere state of charge. Men nu er det sådan set bare at gå ind, slappe lidt af og vente på, at sådan cirka en halv times tid vil jeg tro på, at vi får strøm på, så vi kan komme videre. Så er vi på farten igen, efter andet ladestop i dag. Vi ladede i 42 minutter, sådan cirka, og kom ind med en state of charge på 29%, og kom afsted igen med et par og 80%. Det er helt klart, at tempoet bliver lige sat lidt ned, når det er koldt, men som sådan er ikke noget problem. Vi holder faktisk en rigtig fin gennemsnitshastighed i dag. Det er super fedt. Så er vi i gang med den sidste opladning på turen i dag. Vi har tilbagelagt ca. 156 km og befinder os nu i den by, der hedder Kautokeino
i Norge. Vi har fundet frem til et nyt ladenetværk, der hedder Ishavsvejen, som også kører på en særlig app. Det er et ret nyt netværk, som har gjort det muligt at komme til Nordkap. Det er det er tænkt som. Og det er lidt som mange af de andre steder, vi har kørt i dag, og som jeg nævner lidt i starten af videoen også. Der er ikke så mange ladere, men til gengæld, altså, der har ikke været optaget ved nogen af dem, så det har ikke været noget problem. Men var vi kommet 4 biler, så har det faktisk været et problem, fordi her er der også en 175 kW lynlader, og så er der en 50 kW, og så er der også 211 eller 222 kW, om man vil, hvor vi ville kunne lave med 11 kW. Det er pivkoldt, jeg kan næsten ikke snakke mere. Men det fungerer super fint. Det vi ligesom oplever, det er, at kulden selvfølgelig tager noget af rækkevidden. Vi har sådan en rækkevidde, altså nu har vi kørt i mellem -8 og -15 i dag. Det er sådan der temperaturen har svinget det meste af dagen. Og hvis jeg sådan lige kigger lidt på, hvad vores samlede forbrug hen over dagen har været, jamen så ender vi med at have et samlet forbrug på lige under 27 kWh per 100 km. Det giver os en effektiv rækkevidde. Gik vi fra 0 til 100%, eller fra 100 til 0%, så vil vi have en rækkevidde på omkring 280 km per opladning. Så det fungerer egentlig super fint. Vi lader for hver 150 km, så er vi sikre, og der er også lidt andet på vejen. Men det er sådan, det har fungeret, og det er bare perfekt. Men nu fryser jeg, og nu skal jeg altså ind og have lidt varme herinde ved siden af. Og så håber jeg også på, at vi kan mødes op med Teslaerne, som kun er 15 km bag os. De er rent faktisk bag os i dag. Og det er altså lidt af en lille sejr for os. Men vi er blevet lidt skarpere på det der med kun at lade til 80 og ture det og så videre. Jeg tror, der kommer en. Vi er blevet lidt mere modige og lidt mere skarpe, fordi de første par dage, vi lod den altid lige stå 10 minutter og kvarter mere, for lige at få lidt mere strøm på. Men nu er vi altså begyndt kun at lade til de 80, og det giver os jo den fordel, at ja, så er man altså hurtigere afsted, fordi fra 80 til 100%, det tager simpelthen for lang tid at lade. Og det har altså gjort, at vi i dag faktisk har kunne følge nogenlunde med Teslaerne, men også kun på grund af, at Teslaerne har skulle køre en omvej, netop for, at vi vil undgå at holde i kø for hinanden, fordi der ikke er så mange ladere ved hvert stop. Og desuden så er der masser af supercharger på den anden rute, som Teslaerne har kørt, men den er dog lidt længere, og derfor så er vi faktisk kommet først for første gang, altså her på 3. dagen. Ellers så har Teslaerne, de har efterladt os cirka med en times forspring sidst på dagen hver dag. Nå, nu skal jeg altså ind og have lidt varme. Man ser altså lidt af hvert på sådan en tur her. Sådan en, de der snescootere, dem ser man en del komme kørende på. Det går altså ikke langsomt. Så er vi fremme i Alta, og hotellets ladepriser er meget, meget norske. Så vi har simpelthen valgt at køre ud i byen for at lade lidt. 3 ladninger i dag, og et forbrug, som for Skodans vedkommende er endt lige under 27 kWh per 100 km. Og det er altså med, vi har haft 21 grader i kabinen, sædevarme alle 3, og musikken kørende, og ja, som man ville gøre normalt. Godmorgen. Det er tirsdag morgen. En spændende dag, fordi det er nemlig i dag, at vi om forhåbentlig cirka 5 timer forhåbentlig står på Nordkap. Men altså turen indtil videre er jo gået rigtig godt, og langt nemmere end jeg egentlig havde turde håbe på. Selv Ioniq 5'eren, som jo er den eneste bil i feltet, der kun trækker på 2 hjul på baghjulene, har også været med hele vejen. Det lyder så til på Tobias, som har kørt bilen, Ioniq 5'eren, at han muligvis vil køre med i Model 3'eren på grund af vejret, på grund af føret. Der er meget sne, og det er forholdsvis glat. Og det sidste stykke vej, vi skal køre, det er jo også små veje, og vejrudsigten er vi lidt luren ved. Og det er faktisk derfor, at vi forsøger at komme hjem fra så tidligt som muligt, fordi først på dagen skulle vejret være bedst. Det fungerer sådan, at
når man kommer frem til området omkring Nordkap, så er vejene lige nu, som vi kan se det, lukket på grund af sne. Men de skulle rydde dem fra kl. 11, og så kører man åbenbart kolonnekørsel ud til Nordkap. Og det er det, vi satser på. Der er sådan lige knap 250 km. Vi har ladet op til 100%, hvilket nok ville give os rækkevidde nok, men der er 2 lader på vejen derud. Så det er som sådan ikke noget problem, men vi vil gerne nå den første konvoj, som kører kl. 11. Kære venner, vores Nordkap-ekspedition den har taget en lille, lidt uventet drejning. Vi har 81 km til Nordkap lige nu, og vi har god tid. Det fungerer på den måde, at når man kommer til Nordkap, specielt her, hvor det er meget hård vinter og så videre, så kører man i kolonnekørsel efter en sneplov ud til spidsen. Og den næste kolonnekørsel, den kører kl. 11, og vi har kørt hjemmefra rimelig tidligt for at være sikre på at nå den. Det vi ikke var klar over, det er, at her 81 km før den næste kolonnekørsel, der er der simpelthen spærret vej lige nu. Så om det her det reelt er slutningen på vores rejse, det ved jeg ikke. Nu kører vi lidt tilbage, lader, får noget at spise, og så tjekker vi, og så prøver vi igen 10-20 og ser, om ikke det kan lykkes. Vi besluttede os for at vende om. Vi kunne køre 18 km tilbage til noget, der hedder Russenes, hvor der var lader. Og få 100 meter fra laderne, der var der også et sted, hvor man kunne sætte sig ind og spise lidt. Og ja, vi har kigget lidt på det, vi har kigget vejrudsigter. Og ja, kære venner, turen slutter her. Jeg er så ærgerlig. Jeg er så ærgerlig, og det er primært fordi, at det her, det er ikke bilens skyld. Vejene er lukket. Vi har talt med blandt andet de lokale, der arbejder inde her, og de siger, at vejret det bliver hårdt, og ja. Så vi har taget en beslutning. Turen stopper her. Ja, vi skulle lige have et lille stop, inden vi sådan for alvor vender snuden hjemme. Vi har fundet sådan en souvenirbutik, og det er jo sindssygt hyggeligt. Problemet er, at vi, altså langt det meste i souvenirbutikken her, det er jo Nordkap souvenirs, fordi vi er så tæt på. Men jeg nægter at købe en Nordkap souvenir, når jeg ikke har været der. Til gengæld, så har jeg jo købt en souvenir med noget, jeg har set på den her tur. Nordlys. Vi mangler stadigvæk at se en el, så jeg venter også med de smarte strømper. Fuck. Så er vi på vej tilbage til hotellet ved Alta. Der er 64 km endnu. Men det der jo sker i området lige nu, det er, at vejen bliver spærret, og der er kolonnekørsel. Så lige nu, der holder vi og venter på, at der er en sneplov, der kan få os videre. Og hvor lang tid det tager, det ved jeg ikke. Omkring klokken 12 gav de så udtryk for, at der ville der blive åbnet op igen. Men da klokken var 5 minutter i 12, fik vi at vide, at de åbnede ikke mere i dag. Så vi vendte om og begyndte at kigge på alternative ruter, og det var sådan, at vi havde 61 km tilbage til hotellet. Og der kunne vi så se, at den alternative rute var 400. Så
det krævede jo så, at vi skulle lade, så vi kørte tilbage op ad vejen til nogle af de her ishavsvejsladere, som vi har benyttet os meget af på den sidste del af turen. Og der var der også et spisested, og der endte vi så med at tale med nogle lokale. Og de fortalte så lidt nogle fif og noget. Blandt andet fortalte de, at grunden til, at vejen sydpå mod Alta, vores hotel, hvor vi var på vej tilbage, var lukket, det var faktisk fordi, at der var havareret en sneplov. Og den har de vist nok fået væk nu. Og nu siger de lokale, de siger, at hvis vi holder nede i køen 14:30, så er der en rimelig sandsynlighed for, at vi kan komme til at køre det, de kalder kolonnekørsel. Og det vil sige, så kører sneploven forrest, og så skal vi andre køre bagefter i sådan en lille konvoj-kolonne-agtig ting. Og ja, så skulle der jo faktisk være en sandsynlighed for, at vi, hvis alt går godt, jamen så kan vi spise aftensmad på hotellet i Alta alligevel. Så det satser vi på. Det bliver spændende. Så kom vi afsted. Det gjorde vi omkring kl. 14:30. Og nu ligger vi og kører kolonnekørsel i noget modbydeligt vejr. Det er meget betryggende at køre på den her måde, og det er rart at have nogle baglygter ligesom at køre efter. Og så kan man også ligesom se sådan vejens forløb, når det ligesom buer sig op omkring fjellene og sådan noget. Så det er okay. Så sidder jeg her tilbage på hotelværelset i Alta, hvor vi også kørte fra i morges. Og jeg har sådan lige decifreret den her dag, som jo ikke bare for mig, men os alle sammen har været en kæmpe skuffelse. Men jeg må også indrømme, at efter at have tænkt mig om, så synes jeg faktisk også, at vi har bevist, at man godt kan køre til Nordkap i en elbil. Og så vil det med det samme være nogen, der sidder derude og siger, det gjorde I jo ikke. Nej, det gjorde vi ikke. Vi kørte 3.000 km. Vi kørte gennem Finnmarken. Og vi kørte hele vejen op til fjeldet. Og så måtte vi se os slået af en bom for en vej, der var lukket for snefyning 81 km fra mål. Så nåede vi til Nordkap? Nej, det gjorde vi ikke. Vi nåede sgu ikke til Nordkap. Men vi nåede til den sidste bom, hvor det var tilladt at køre. Og hvis den bom den havde været åben, så havde vi kørt til Nordkap. Og vi havde også kørt hjem igen. Jamen hele ladeinfrastrukturen, bilerne og så videre, de har gjort det. Og fuldt ud lige så kompetent, som havde vi kørt i diesel- eller benzinbiler. Men gør det ondt at falde på målstregen? Ja, det gør det. Jeg vil egentlig ikke sige så meget mere. Andet end hvis der er nogen, der spørger mig, om man kan køre til Nordkap i uge 3 i en elbil, så vil mit svar være ja. Men vejret kan blive din begrænsning, uanset hvad du kører i. Tak fordi du er kommet til vejs ende i den her video. I den næste video, der vil vi komme til at kigge lidt nærmere på de deltagende biler. Hyundai Ioniq 5, Tesla Model 3 Long Range i Refresh 2021 udgaven og en Tesla Model Y Long Range. Og naturligvis Skoda Enyaq 80X, som vi jo selv kørte i. Det er forskellige biler, som alle sammen var i stand til at gennemføre, men som hver især har styrker og svaghed. Og jeg har ikke nørdet i bund med decimaler, det er ikke det jeg gør på min kanal. Men jeg har gjort mig mine observationer, og dem vil jeg trække frem i den næste video om en uge her på Bil & TV. Og hvis du ikke har abonneret på min kanal endnu, så skal du være meget velkommen til at gøre det. Tryk på den lille abonner-knap nede i højre hjørne. Og hvis du har lyst, så giv mig da også lige et like, for det hjælper mig og min kanal på vej. Til allersidst så vil jeg sige endnu en gang tak til meget velvillige sponsorer, blandt andet Nyborg Køreskole, som har smidt et kontant beløb til det her projekt
Tusind tak for det. Og en anden sponsor, som jo villigt hjælper til her på kanalen også, Sønderjysk Autoteknik ved James Hansen. James, som jo selv deltog i det her projekt og stillede bil til rådighed, også den her Skoda Enyaq 80X. Så indtil vi to kan ses igen virtuelt om en uge, så husk at tale pænt i kommentarfeltet og pas godt på dig selv og hinanden på YouTube. Ha' det godt.